aften spillede sig i finalen i en Challenger-turnering i Tyskland. Carlsen besejrede tyskeren, der hedder Lars Bergsmüller, hedder han, med 4-6, 7-6, 7-6. I finalen i morgen kan Carlsen komme til at møde Frederik Fetterlein, og det gør han faktisk, for jeg har netop fået at vide, at Frederik Fetterlein i sin semifinale har vundet med 7-6, 6-3 over russeren Andrei Chesnokov. Det betyder altså ren dansk finale i morgen mellem Kenneth Carlsen og Frederik Fetterlein. Og endelig så Poul Erik Højer i finalen ved Swiss Open i badminton. Han vandt i dag i en tæt semifinale over Darren Hall fra England. Og med det ikke mere sport i aften. Fortsat god weekend. Søndag aften kun for vise skoleinspektører. Kunne du godt tænke dig selv en gang at blive lærer? Nej. Okay. Hvorfor ikke? Det må da være meget slemt at have sådan en helt flok børn, der runder rundt om benene på en og siger, at nu gider vi ikke lave det mere. I skolen så lærerens skyld. Børn har ingen respekt, de gør bare som de vil. Vi skoleinspektører, det er sådan folk, de vil have orden i tingene, siger frostmusikken, og så klapper de. Del det op. I kan ikke vinde noget tonight. Søndag der er tale om klassisk dansk farce, når vi nu præsenterer soldaterkammerater på efterårsmanøvre. Soldatertiden er egentlig forbi for Preben Kaas, Louis Mirenard, Claus Pag og Poul Hagen. Men så bliver de meget mod deres vilje genindkaldt til 3 ugers efterårsmanøvre. Instruktør er Svend Mætling, og det er Poul Hagen, der indleder filmen. Zeiss og Synoptik præsenterer de store danske filmklassikere. Soldaterkammerater, som de skal se om et øjeblik, var den anden af en serie på 7 film. Henrik Sandberg, som var producent på disse film, han så i 1957 til London for at købe film til sit udlejningsselskab Mary Film. Han blev meget begejstret for Tommy Steels første film. Så den købte han hjem med eneret til Danmark. Så den gik så fint. Det blev en stor succes hele landet over. Og Henrik tjente en god klat penge. Der blev både til ostemaden, og der blev til huslejen, og til en ny Jaguar. Og en lille smule til overs også. Nu har han jo gået med planer i mange år, og han meget gerne selv ville være filmsproducent. Så han engagerede en instruktør, og det var Svend Mætling, ham der laver krummefilmen. Og så skulle han jo have nogle soldater, det er klart. Så han skulle have en oversergeant, han blev bøs, bullerbasse, og det blev Carl Ottesen. Og som basserne, der boede på samme rum, det var så Ebbe Langberg, Louis Mirenard, Claus Pag, Svend Johansen, Ole Dixon, den fremragende jazzpianist, og Preben Kaas, og mig selv, sagde hun. Plus hele den danske hær, både med flyvemaskiner og med kanoner og, hvad hedder så nu, tanks og det hele. Han havde det hele til sin rådighed. Nå, vi skulle jo mødes en dag, det er klart, for vi skulle jo gerne have uniformerne, og der passede på, og så der passede, og så. Vi skulle jo også gerne have et manuskript hver. Og det fik vi selv. Et hver. Men det var ikke tyndere eller tykkere end sådan en lille en. 10 sider. Vi så jo noget forbavset på hinanden. Det er klart. Men heller ikke den store optimist, der grinede over hele 5 ørerne, sagde, jeg vidste godt, man ikke kan lave en film efter 10 siders manuskript, men herregud, når jeg har så mange kvikke hoveder, som de er, ikke, og mig selv spidsen, og så selvfølgelig instruktøren også, det er klart, men ikke, vi skulle kunne finde ud af det hen ad vejen. Der giver snaps til frokost. Og så er Preben Kaas, bliver det ikke hver dag? Jo, det kan det godt blive, hvis I vender på noget ordentligt. Og sådan blev den første soldaterkammerat og film til. Vi modede os vigtigt under alle de 7 film, vi indspillede. Og det håber jeg også, at de vil her i aften. God fornøjelse.